Der er hul igennem. Ja, velkommen hertil. Velkommen, kære danskere. Tak for jeres skattekroner, og tak for jeres ubetingede tillid til os. Det kræver mod, det kræver visioner, og det kræver en god portion fantasi. Havn og By er et offentligt, privat og kommunalt statsligt selskab, som du ejer, men uden nogen indflydelse. Nu vil der være mulighed for spørgsmål fra tilhørerne. Sidste år brugte I 43 millioner skattekroner på reklamer, der skulle forbedre jeres image. Har det virket? Ja, til det er der andre spørgsmål. Kunne man spørge sig selv, er det det rigtige tidspunkt at flytte 60.000 mennesker ud på en kunstig ø? Det ved vi ikke. Eller nej. Er det en bedre forretning at dumpe PFAS-forgiftet jord i Øresund, end det var at dumpe det hos Nordic Waste i Ølst? Det er jo et meget teknisk spørgsmål. Det er der ikke rigtig nogen, der ved. Lynetteholmen skaber billigere boliger! Kan du ikke svare os? Sig nu noget. Kom så, Lynetteholm! Jeg tror, det var spørgsmål nok fra pressen. Jeg vil sige tak for i dag.